Hej. Hej, Hvad hedder du? jeg hedder Amanda. Okay, hvor gammel er du? Jeg er 11, snart 12. Okay. Hvad klasse går du i? 5. Okay. Har du en kæreste? Ja, Hvad hedder han? Markus. Okay. Går du til nogen sport? Nej, ikke lige nu, men når det starter op, skal jeg gå til dans, altså hiphop og disco. Okay. Har gået til 7 år. Ja. Nu kan jeg ikke finde på noget. Nå, det var da synd for dig. Ja. Det var dig, der interviewede mig. Ja. Hvad kan du godt lide at lave i din fritid? Dans hiphop, tror jeg. Okay. Jeg er sammen med venner og veninder. Og Ja. alt sådan noget. Det er hyggeligt. Ja. Okay. Og Skype. Og Så er vi nået til, Og være på Facebook. så er vi nået til fælles. Det er jeg god til. Okay. Hvad laver du i din fritid? Har du spurgt om? Nej, jeg har sgu da ikke. Nå, men det jeg laver i min fritid. Hvad sammen med venner og veninder? Har du spurgt om? Hej. Nej. Det er lige meget. Nå, okay. Har du mere at spørge om? Nej. Det skulle da en dårlig interview om. Altså, Jeg tror bare, vi siger hej hej. okay. fordi det- Hej. Hej hej.